Der er lys i lampen, der opvælter. Det er der sørme også, Carlo. Der er nok noget galt ud i cockpittet. Skal du så ikke ud og se efterfælder? Nej, det er bedre at lade som ingenting, hvis vi falder ned. Falder ned, Valter? Jamen det kan vi da ikke. Vingen? Carlo, du må hellere lade være at tale så højt, der kunne gå panik i de andre, ikke? Hvad var det for en ly, Valter? Det var hjulene, Carlo, der røg op. Røg hjulene, Valter? Jamen, hvordan kan vi så lande? Det kan vi heller ikke. Jamen, Valter, hvis benzinen slipper op, hvordan så? Så kan vi jo ikke lande, Valter. Hvem skal så passe fars hælpar? Bare tag det roligt, Carlo. Det er kun for sjov. Slap af.